Helt nyt merchandise på månedens plakat, som er et begrænset antal, samt andet merch, inden det for sent. Der er link i beskrivelsen. Hallo Sikurunukuddin og velkommen til. I dag der skal vi prøve at spille noget Crazy Plane i Roblox. Og vi har prøvet at spille det sådan for noget tid siden. Det var faktisk været rimelig lang tid siden efterhånden, ikke også? Hallo, mate, gå lige væk med det, okay? Gå lige væk. Vi har prøvet at spille det for noget tid siden, ikke også? Og sidst der byggede vi den her. Og til jer der ikke rigtig ved hvad det går ud på og så videre, så går det ud på at man skal bygge fly, helikopter, ubåde, tanks og alt det der, alle slags køretøjer, flyvetøjer, sejltøjer, ja, der man overhovedet kan tænke på. Og så skal man ud og sådan og playteste dem. Og hvis vi lige prøver at playteste den her, fordi den har vi jo sådan set prøvet på et tidspunkt. Lad os lige se hvad vi gjorde. Der er kommet en del sådan ting siden sidst. Bum, sådan. Men vi kan lige teste den af, hvor så måden man gør tingene på, det er at man bare sådan kører derude af os. Det her, det var en vi byggede forrige episode. Så I det der, mand? Jeg var lige ved at flippe en ud. Okay, det er som det, ikke også? Kan vi komme tilbage? Så er der en bum, nemt. Okay, så vi skal have slettet den her, vi har ikke behov for den mere. Fordi det jeg gerne vil bygge i dag, det er at jeg vil gerne have bygget forhåbentligvis en slags helikopter. Jeg ved ikke om man kan bygge præcis en helikopter, men jeg vil i hvert fald gerne prøve at bygge noget af det. Så hvis nu sletter den der i forvejen, delete aircraft. Det ligner ikke rigtig sådan en flyvetøj. Ved hvad, delete den, okay? Okay, så vi har alle mulige forskellige ting her, som jeg ikke kan huske noget om. Og der er propeller. Der er propeller, mand. Så er der vandpropeller og normale propeller. Giant pro. Og så er der kæmpe propeller. Jeg har en idé til hvad vi kan bygge. Vi kan bygge sådan en slags jetpack, som kun kan have os på. Så den skal være meget, meget lille. Beam. Kan man få mindre end det her? Ball lights. Så hvis vi lige finder noget, hvad vi skal finde? Vi skal finde noget vi kan sidde på. Motors, spensers. Jeg kan ikke huske. Der er en parachute. Ej, hvad cool, man kan få en parachute. Halløj som dig, Mathias. Hvad så? Man kan få en parachute. Det vidste jeg ikke engang. Her er den. Main pilot seat. Jeg vil nemlig gerne kun have et sæde, og det skal være lige der, fordi det skal være en slags jetpack-agtig. Så hvis nu tager wedges, eller skal vi skal have nogle cylinder, som går ud på siden her. Gigantpropeller. Jeg ved ikke rigtigt, om de måske lige hardcore store nok. Kan den overhovedet være der? Den kan ikke være der. Okay, så vi skal have den ene længere ud, fordi jeg vil gerne have nogle gigantpropeller på. Eller vi kan tage en gigantpropel og så to små propeller. Så hvis nu gør det på den her måde. Hvor er propellerne igen? Der, propeller. Okay, hvis vi sætter en giant propel her. Hallo mate, gider du lige gå væk med det der? Og så sætter vi nemlig to mindre. Skal det være det helt små? Nej, det skal være medium propellerne. Og så kan vi sådan set male jetpacken. Jeg ved ikke, skal den bare være blå? Den er blå, den kan jeg godt lide. Så maler den noget af den blå, og så er det resterende ikke blå. Okay, så jeg er ikke særlig god til at designe farverne på den her, okay? Det er måske ikke verdens bedste. Det kan være, at vi bygger en bagefter, som er 100p bedre. Mange gør vi til en gemme den. Man kan gemme den. Jeg tror faktisk, jeg har gemt en før. Okay, så hvis nu gemmer den her, og vi kalder den for Helly. Det er en mini-hellig. Save den. Er du sikker på, at du vil save den? Ja, det er jeg sikker på. Okay. Så nu ved jeg ikke, om den virker. Fordi jeg ved ikke, hvordan vi får den til at virke. Sådan. Playtesten. Kan vi... Hallo? Propeller? Okay, propelleren virker. Propelleren virker, som de skal. Vi skal have fundet en måde på, hvor det der er bedre. Så jeg tror, den får noget modvægt, så vi skal have skamme vægt mere nedad. Fordi det der nemlig også noget om i det her spil her, det er, hvordan vægten er fordelt. Så hvis nu sætter den her, så kan I se, den gule, den sådan bliver proppet mere herhen af. Og det vil vi jo sådan set mange gerne have. Fordi centerpointet, det skal sådan set være lige, hvor vi sidder. Men jeg ved ikke, er der sådan nogle vægte af en art? Det kan være, man kan få vægte. Friction block. Gør den noget? Den gør ingenting, man. Prøv at se. Så den er træpropels jetpack-agtig noget. Den virker ikke 100p, som vi har det, så vi prøver med en enkelt og se om vi ligesom kan få den centreret på en eller anden måde. Okay, så lad os lige se her. Vi skal have gjort, så den ikke Sådan drejer rundt, I ved hvad jeg mener, ikke også? Sådan flipper rundt hele tiden. Sådan. Skal jeg prøve den? Så hvordan gør det inde her? Okay, ikke lige præcis som jeg forventede, vel? Men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, okay? Okay, det er ikke så forventet, okay? Vi kan måske lave den lidt bedre. Jeg tror, vi skal have centret nedad. Jeg ved ikke, om det er det, der gør det. Nej, ikke sådan der. Sådan der. Jeg skal prøve at se, om den flipper nu. Fordi jeg tror, det er sådan noget med, at man... Den får alt for meget forvægt. Er det os, der var... Vi kan umuligt veje så meget, seriøst. Det er jo ikke, fordi min Roblox-karakter vejer ton eller sådan noget. Kom nu. Kom nu. Ja. Det blev da ikke bedre af. Yikes for en jænkebar, man. Okay, så grunden til, at jeg siger det, det er, fordi jeg har ekstremt svært ved at finde midtpunktet lige nu. Fordi prøv at se her, er I klar? Hvorfor siger den det? Kan I høre det? Hvorfor sagde den det? Seriøst? Okay, gør den det igen? Den gør det. Hvorfor sagde den det før? Nej. Og så lige nu, så kan I se, jeg har næsten midtpunktet alligevel ikke. Så jeg tænker lidt, hvis vi sådan, I har set de der droner, ikke også? I virkeligheden så er der droner, de har 4 propeller, nogle af dem. Så jeg tænker, hvis vi nu laver vores jetpack sådan, at vi sidder i midten, og så er der sådan 4 propeller ud til siden, som hver sådan forhåbentligvis holder os op, ikke også? Så hvis nu gør cylinder, gør sådan her. Den skal ikke være særlig stor. Halløj som legeman. Og så, hvis nu tager en blok, det skal være en normal blok. Og så tænker jeg, at vi skal have endnu en cylinder her. Øj, du er fan. Det er super fedt at høre, mate. Jeg håber, du ser den her video så. Lad os lige se. Den her skal vende rigtigt. Så, hvis vi nu tager propellerne her. Og der tager vi den normale propel. Nej, det skal have noget at stå på. Nu tager... jeg ved ikke, skal det være de her propeller? Det kan det jo sådan set godt være, ikke også? Nu den er helt hvid. Der er ikke sådan meget interessant over den, men jeg tror, den kommer til at virke. Okay, så hvis nu tager... det var hernede, ikke også? Main pilot seat. Bum. Så er den der. Flyve den. Og så forhåbentlig flyver vi opad. Hallo, seriøst! De ødelagde flyveturen, men det ved jeg ikke, om de gjorde. Okay, de måtte meget gerne komme med, men den flipper, når det er. Ja, virker ok. Nu mangler vi bare et eller andet, som gør, at vi kan dreje foran og bagved. Og når vi har fået det, så mangler vi noget, som gør, at den kan dreje. Men til at starte med, så skal vi have noget, der kan flippe den foran og bagved. Og jeg har ingen anelse om, at vi skal gøre det. Kan man connecte? Det kan... Det kan man godt. Så jeg har sat små propeller nedenunder. Og de kommer til at fungere sådan, at de foran propellerne, de skal increase eller forhøje sin speed, når vi trykker E, for eksempel. Det kan vi lige gøre. Så nu tager den her. Så E, det må være... Er det opad eller nedad? Ja, det er opad, ikke også? Og Q, det er nedad. Og sammen med herover E opad, Q nedad. Men her, så vil vi gerne, at den her, den går... Nedad, B og Q opad. Nedad, B og Q opad. Okay, så nu håber jeg lidt, den virker. Lad os se, om den gør. Sådan, ja. Det virker næsten. Så det der, I så det ikke vel, fordi det skete så for en vildt hurtigt. Så er vi klar? Go. Sådan, ja. Så vi højere speeden der. Kom nu. Nej. Jo. Det virker næsten. Det virker næsten. Men problemet lidt nu, det er, at det der sker, kan vi sådan gøre, så det ikke er særlig meget ligesom on-off-only mode. Jo, det skal vi egentlig gøre på dem her op, skal vi ikke? Jo. Eller nej. Jeg ved det ikke, okay. Hvis vi nu tager on-off mode på de øverste her. Ja. Så gør vi nemlig, at vi siger WD on. Vi har gjort det. Prøv at se, vi har gjort det. Fordi så når vi holder W inde, så flyver den, og når vi ikke gør, så stopper den. Og så kan vi sige Q, så drejer den bagud, og E, så drejer den foran. Det er så vildt. Det er ikke 100 meter, hvad jeg har haft det vel, men det er vildt. No. Ret op. Okay, så nu har vi nogenlunde, som det skal være. Nu mangler vi bare A og D. Jeg har ingen anelse om, når vi kommer til at lave det. Okay, det her det er vildt. Det her det er faktisk vildt. Hvor jeg glæder mig. Okay, så vi har det, den kan dreje op og ned. Nu mangler det, så den drejer siden. Skal vi bare have nogle sidepropeller, tror I? Det er det, vi mangler. Okay, så lad os lige sige. Sidepropeller. Rockets, propellers, der. Skal det være sådan en OK-større? Nej, det skal være en lille en, ikke også? Det skal ikke være sådan en hardcore nogen, nemlig. Sådan her. Og sådan her. Vent, det her, det vil ikke fungere. For at vi får nogle sidepropeller, så skal vi have nogle, for eksempel en, der sidder her, og en, der sidder her. Og så hvis vi trykker D, for eksempel, så starter de, så kører de i den ene retning. Men trykker vi A i stedet for, så starter de skråt over, og så kører de sådan i den anden retning. Eller noget i den stil. Jeg tror, det er sådan, det fungerer. Oh boy. Nu prøver vi altså bare sådan her til at starte med. Skal vi ikke gøre det? Jeg har bare sat nogle små sidepropeller på. Og så siger vi, connecter den. Så siger vi, at decrease... Det skal være on-off, skal det ikke? Jo, det må være on-off. Okay, så W, det må... Nej, det må være D. D, og så E. Eller D og A. Og... D og A. Så det skal være omvendt hinanden. Jeg er klar. Jeg er klar til et test. Så nu trykker jeg A. Ja. Ja. Nej. Kan vi lige få den vendt om? Kan vi lige få den vendt om? Nej. Hallo, et eller andet hjælp mig. Okay, ikke 100 p, som jeg vil sådan, sådan forventet, vel? Der er for meget power på dem der. Der er for meget power på dem, så jeg tror... Åh nej. Nu sidder vi hernede. Nå, ja okay. Men grunden til, at der er for meget power... Nu har jeg lige slettet dem, og det er åbenbart en fejl, tror jeg. Fordi grunden til, at der er for meget power, det er, at vi har dem på, at... vi tager det dem her. Vi har dem på, at det var on-off, og det skulle det sådan set, de to en ikke være. Og jeg synes, nu connecter dem igen. Jeg kan ikke huske, hvordan det var, okay. Det lyder nogenlunde. Så lad os prøve. Start. Ja. Og så... Så trykker vi A eller I. Ja, I virker. Så trykker vi Q for at komme bagud. Okay, panik. Stop. Okay, det Stop den. Nej, hvad er det her? Nej. Det virker ikke som det skal. Det er dejligt, der går galt. Så lad os lige se her. Hvis nu tager de her propeller. Det skal være on-off, fordi ellers så kan jeg ikke styre. Vent. Det var kun den ene. Wow, det var kun den ene, der var on-off. Wow, hvad med dem hernede? De skal turin ikke være on-off, men det skal... Dem helle... Okay, så jeg tror, jeg har den nu. Det er fordi, den ene var ikke var on-off, tror jeg. Go. Nej. Nej. Så de er også ægget, jo. Så nu prøver vi at have dem alle på on-off, fordi det der andet der, det duer simpelthen ikke, man. Okay, så sådan. Bum. Alle on-off. Ja. E. Oh boy. Okay, så det er on-off. Det kan jeg godt love dig for, men... Vi skal lade det her flyvetøj større, hvis det sådan skal være stabilt. Lige nu, overhovedet ikke stabilt, okay? Nej, eller hjælp mig. Okay, så vi kan tage ned fra siden, ikke også? Jo. Nej. Så for at gøre det mere stabilt, så tror jeg, vi skal have dem her. Fordi dem her, de gør ligesom at... Jeg ved ikke, hvad de gør. Okay, lad os prøve. Sådan. Ja. De gør så, der skal mere kraft til. Oh boy. No. Så jeg har skrottet det hele. Og nu har jeg prøvet forvej. Eller næsten. Fordi selve ideen er det samme. Vi har nogle propeller. Det er dem her. Dem har vi 4 af. Og så prøver vi lige at teste den. Fordi nu burde den være meget mere stabil. Også når vi skal dreje. For eksempel hvis vi sætter en propel herude. Så tager det meget mere fra propellen sådan for at drejes rundt. Fordi vi har længere ude til propellen. Det lyder måske avanceret, men det er rimelig simpelt. Okay, så som I kan se, så er den meget mere stabil nu, end den var før. Oh nej. Okay, nevermind. det her tror jeg bliver designet. Så det jeg har gjort, det er, jeg har lavet et gitter, som nok kan se. Og vi har 4 hjørner. I de 4 hjørner, der kommer propellerne til bare at flyve opad-agtigt. Ja. Og så har vi nogle propeller foran og bagpå, eller det har vi lige om lidt, lad os lige se. Propeller, hvis bare være med, eller skal det være sådan en small? Vi tager en small til at starte med, ikke? Og så har vi foran og bagpå, det er dem, der sørger for, at vi dykker opad og nedad, eller hvad man siger. Og så har vi dem til siden, det er dem, der sørger for, at vi dykker højre eller venstre. Øj, så nu skal vi bare connecte dem. Så det vil sige, at den her, den skal miste fart ved W, fordi, eller skal den, nej, jo, miste fart ved W. Og den her, den skal få fart ved W. Det er også det, den får. Perfekt. Og så den her, den skal miste fart ved A. Og den her over, den skal bare være omvendt. Er det ikke sådan? Crease. Jo. Alright, så lad os lige se. Bum, nu burde den virke. Ja, flyver. Åh nej, den der har vi connectorerne. Har vi? Nej, vi har ikke, fordi det er jo ikke W. Åh, det virker, det virker. Okay, så jeg har fået den til at virke, som den skal, tror jeg, eller hvad? Åh nej, så det skal være store propeller, ellers kan den ikke følge med. Fordi prøv at se, jeg er i gang med sådan de små propeller. Små propeller virker ikke. Det skal være de store propeller, men prøv at se, ellers virker den, som den skal. Fordi nu har jeg sat den til at være højre side, nu har jeg sat... Okay, sorry. Wow, det ser flippet ud, det her, man. Wow. Nu kan jeg jo ikke engang huske, hvordan jeg har connectet dem jo. Okay, så noget med A og det vi kan lige prøve at gøre os. Sådan, og det er det. Jeg ved ikke, om jeg lavede dem rigtigt. Nu har jeg i hvert fald lige sat dem, så de virker. Okay, så lad os prøve. Op i luften. Åh nej, man. Det må jo så være sådan. Det virker. Det kan godt være, at vi flipper rundt, ikke også? Men det virker. Lad os prøve. Klar. Tag den ordentligt. Stille og roligt. Ja, og så... nej. Ja. Nej. Nej. Prøv at se, det virker. Okay, så jeg er fremlev bagover, fordi hvorfor ikke også? Og den virker, som den skal. Nu mangler vi bare én ting. Vi mangler at gøre... Hvis man mener, nej. Okay, som I nok kan se, så virker flyvetaget, som det skal gøre. Men vi mangler én ting. Nu kan den jo sådan vinkle sig forover og bagover som en, det ved ikke, en tynde. Og den kan rulle sig højre og venstre som en hund i græsset. Og den kan sådan flyve op og ned. Jeg håber, I forstår, hvad jeg mente. Men det vi mangler at gøre nu, det er, vi mangler at gøre, så den kan dreje højre og venstre. Og jeg ved ikke, om det er muligt. Så jeg har testspillet en lille smule. Og jeg kom frem med det her design. Og vi skal nok tage sådan slut i episoden, hvordan I selv kan bygge den her for eksempel, og så arbejde videre på designet og gøre det til en super fed hovercrafter eller noget af den stil. Er fan? Hej fan. Jeg er Torten. Okay, så hvis du prøver playtesten, så trykker jeg W. Det gør så, at vi flyver opad, og S det gør så, at vi flyver nedad. Men vælger at trykke Shift nu. Ja, så kan I se, motoren de langsomt begynder at gå opad. Og så kan jeg sådan styre den af... boy. Alt efter, hvor jeg gerne vil hen. Nej. Nej. Okay, jeg skal lige have noget. Nej. Okay, så hvis vi lige gør det her, ikke også? Den der skal være S, den der W, og... Den der W, den der S. Er det ikke sådan der? Jo, det er så. Okay, så vi prøver at teste den nu, fordi jeg har nemlig problemer. Så hvis nu trykker jeg Shift, ja, så kan I se... Så kan jeg styre den, som jeg gerne vil. Er det ikke bare fedt? Og så kan jeg endda dreje... nej, jeg kan ikke helt dreje den til siden. Det skal blive fikset, fordi den har jeg ikke testet endnu. Men selve mekanismen med, at jeg kan flyve det her, det virker. Det virker, prøv at se. Det virker mega godt, jo. Åh boy. Nej. Okay, så nu flyver vi rundt. Det er så for det her. Men ellers så virker den, som det skal. Okay, så den sidste ting, man kan gøre, det er altså det der, det virker ordentligt. Det der med, hvorfor lader det derude? Det der med, at vi sådan kan flyve højre og venstre. For lige nu, så har jeg denne her, som ikke fungerer 100%, som jeg gerne vil have det. Lad mig lige se. Så lige slår alt fra her. Er I klar, Sikurunukuddiner? Fordi nu... kommer vi til at invitere alle med på besøg og på vores hovercraft og kan flyve med os. Vi skal dog lige have gjort til, at de faktisk skal være her. Og samtidig med det, så skal vi også have gjort til, at der ligesom er vægt, som passer alle steder. Hvis vi nu sætter et sæde der. Og lad os lige se her, hvordan gør vi? Sæde, det her nederst. Pilot, det skal ikke være noget pilot seat, det skal bare være et sæde. De skal ikke have lov til at, at pille ved ting. Sådan der. Skal I med? 1, 2, 3. Åh nej, der er mere end 4. Okay, så er I først til mølle, det kan jeg godt love for. Så hvis vi tester den, slår til, så folk kan komme over igen, for jeg nemlig slået det fra. Sådan. Bum. Sådan, folk de kom på. Der er en i nærheden. Hallo, kom nu ombord, man. Hvad? Okay, så jeg er i gang med at farve den, så den ligesom er good to go, ikke også? Og så ser jeg det der. Jeg er ikke helt så med det der. Jeg har slået til, så alle kan join mig, som I kan se her. Men jeg ved ikke, om ham er, han sådan kan komme ind eller ej. Det forhåbentligvis, ikke også? Forhåbentligvis kan personen komme med. Alt som det skal være nu, umiddelbart. Okay, så lad os prøve at tage afsted. Lad os gemme den. Save Helene. Save på slot 2. Oh boy. Øj, er I klar, gutter? Jeg håber, I er klar. Jeg trykker hele tiden W for at komme opad, men nej, det er shift. Og så er det control for at stoppe den. Hallo, mate, skal du med? Jasmine, skal du med? Kom, vær bord, mand. Vær bord. Det kan være, at vi skal over og hente de andre. Kunne det gøre fedt? Og så hvis nu... Ja, og så kan jeg... No, sænk farten. Oh boy. Ja, det er no-go. Jeg kommer ikke over og henter de andre. Nej! Okay, så hvad gør vi her? Jeg ved ikke, om jeg har lavet sådan en mekanisme, der gør, at vi flipper os selv rundt igen. Der er en måde at finde ud af på. Så hvis nu stopper den 100%. Stop den! Sådan. Okay. Og så gør vi A. Nej. Jo, nej. Jeg ved det ikke. Jeg skal lige overkende den og tro, at man kan flippe sig igen. Nej, jeg skal lave en flippemekanisme. Jeg ved ikke rigtig, hvordan vi kommer til at lave den flippemekanisme, men hvis nu prøver at flyve endnu en gang. Anden gang, lykkens gang også. Oh my god, hej. Halløjse med dig, mate. Ja, flyver. Og så kan vi trykke kur i, så drejer den. Så kan vi komme i den anden retning. No. Vi skal 100p af det flippemekanisme. Nøj! 3 gange lykken gange, er ikke det, man siger? Er det stor fan? Ved hvad, skal du så ikke med, Andrew? Jeg ved ikke, hvorfor de kan komme ind, for jeg har slået til, så de kan komme ind igen. Ja, prøv at se, jeg har slået til. Og så ved hvad, vi flyver lige hen til ham. Nu gør jeg sådan her. Vi kommer nu, Andrew! Vi kommer nu! Du vil jo gerne! Nej. Og så nu er vi ude. Kom her, Andrew. Kom, Andrew. Ombord. Og start frem nu. Kom. Go. Vi skal alle ombord. Der er en til. Kom der. Der er en plads til. Er I klar til at flyve? Okay, nu prøver jeg at være mesterpilot. Fordi det vi skal gøre, det er, at vi er her, ikke også? Og vi skal lande deroppe på den der flyvebase. Okay, jeg er klar. Shift. Kan vi gøre det? Ved jeg, at vi tager dem lige på... Nej. Ret op. Jeg kan ikke se dødt. Ret op. Mayday. Nej. Det var meningen, jeg skulle rette op. Det var meningen, det der, det skulle have været et tidspunkt. Nå, halløj. Hvad? Nej. Okay, så jeg tænker, det vi lige hurtigt går over, det er, hvordan man kan bygge den her. Hvis I nu skulle bygge den, ikke også? Så kan jeg eventuelt bygge den, eventuelt gøre den bedre, og så hvis jeg sådan spiller det her igen på et tidspunkt, så kan I være, at I sådan kommer ind og viser med jeres kreationer eller noget sådan. Men, når det er så sagt, så måden vi ligesom laver det på, det er, at til sammen med, så lad os tage, hvordan vi kommer op og ned med det her flyvetøj, eller hvad vi siger, ikke også? Det gør vi ved, at vi har de her 4 propeller ude i hjørnerne. Og de er alle sammen sat på det samme. Så hvis vi bare tager den her som eksempel, så kan I se, at left shift, den gør så, vi kommer opad. Og left control, den gør så, vi kommer nedad. Alright, så det er fikset med op og ned. Godt. Så hvordan kommer vi så sådan, hvordan bukker vi os ned og op sådan her? Det gør vi ved, at den forreste herover, der har vi S power, som gør, at det increaser poweren, så vi kommer nedad. Eller noget af det til, okay? Og så W, det gør så decrease power. Og så on-off, den er sådan sat på, så man instant sådan på fuld fart op og ned. Her bagved, der er den sådan set bare modsat. Så at her foran, der har vi S her ved, og så har vi bare W her, og så S her i stedet for. Men hvis vi nu gerne sådan gamle rulle til siden, som f.eks. en hund i græsset eller så videre, I ved, de ruller. Så det vi gør, det er, at den venstre herover, den har vi på D med increase power, A med decrease power. Og så har vi on-off på begge to. Og igen herover så bare skiftet den, så det er A, der står herover til højre, hvor det var D, der står herover til højre, det er bare skiftet herover. Og så er det sidste, vi skal kigge på, det er, hvordan får vi den til at dreje højre og venstre? Jo, der har jeg gjort noget meget smart. Fordi, tager vi kig på den øverst, eller foran højre. Ja, så kan I sige, igen on-off, det skal det alle sammen være på, så det er instant for fuld fart. Men increase den er på E, og decrease den på Q. Det vil sige, at når vi trykker i, så begynder den at sådan snurre rundt, så vi kommer over mod højre. Ja. Og det samme gør den her bagved. Den herover. Den gør nøjagtigt det samme, så den gør sådan kører den vej, og den her foran gør sådan kører den vej, så man hurtigere kommer mod højre. Og måden vi sådan set laver til venstre i stedet for, det er, at vi bare sådan tager de modsatte hotkeys, og så drejer den så til venstre, og det gør den bagerste herover også, hvis trykker på den herover. Den kører så den der vej. Vi kan lige prøve at tage et hurtigt kig på det, så hvis jeg trykker E, så I se, så drejer de der to propeller, og Q, så drejer to andre propeller. Det virker selvfølgelig bedst, når det er, at man er oppe i luften, ikke også? Trykker vi så W, så er det den bagerste, der rykker sig opad, så vi kommer nedad. Og trykker vi S, så kommer vi opad. Ja. Og så trykker vi D, så burde den dreje den der vej. Check. Og A, så burde den dreje den vej. Okay, perfekt jo. Og så igen, hvis man så trykker Shift. Så kommer man op og flyve. Woo! Og ved hvad, Sikurunukuddiner, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med i dagens episode. Hvis I blev i dagens episode af det her Crazy Plane, hvor vi byggede det her køretøj, flyvetøj, hvad man nu kalder det også, så må I meget gerne spide sådan en video, et like og så videre. Vil I meget gerne se mere af det, så husk at abonnere på kanalen for fremtidig indhold. Og så vil jeg sige, mit navn er TortenSkjold. Det har været en stor fornøjelse. Kan vi lige få drejet rundt? Det kan passe. Og så ses vi næste gang. Bye!